Det var FC København, der bragte sig foran til stilling 0-1. Vi spiller nummer 21, William Bøhmer. Det var FC København, der bragte sig foran til stillingen 0-2, og det spiller nummer 21, William Bøhling. Vi lader du score. Godt tænkt ud. Og det var der vildt. Han scorede 2 eller hvad? Det tror jeg. Jeg tror noget. Hvordan kan jeg sparke så sikkert ind og så hurtigt? Det er cheat code. Cheat code. Det var FC København, der bakte sig foran til stillingen 2-3. Vi spiller nummer 21, William Bøhling. Der er han! Der er hånddommer! Der er hånddommer! Ja, 89. 30. Ja. En op. Det var FC København, der bragte sig foran til stillingen 2-4. Vi spiller nummer 8, Daniel Harbo. Thank you.